Hej Mads. Øh, jeg kender dig ikke så godt endnu, men du virker faktisk rigtig, rigtig sød og rigtig flink og rigtig alt det der tis der, som er godt. Ja, og jeg synes også, det virker. Altså, jeg har bare på fornemmelse, at du vil være sådan en hyper underlig person, men det kan også være, det er bare meget af. Og når du ikke forstår noget, så laver du en skråmund smiley, har jeg lagt mærke til, åbenbart. Og jeg har en hund, der hedder Olga, hvilket jeg synes er sejt. Fordi mine egne hunde, de har sådan nogle almindelige navne, som Nelly og Angus. Okay, Angus, det er ikke så almindeligt, men du ved. Jeg glæder mig rigtig meget til at gå på skole med dig. Det skal nok blive sjovt. Eller noget. Jeg kunne bedre lide dig, dengang du var brunette. Men du ved det også godt, fordi det har jeg sagt til dig. Og jeg ved ikke, om du prøver at ligne ham der i Jakob Paradise, men han er åbenbart dit idol. Og det er i hvert fald lykkedes dig at ligne ham, hvis det er det, du er ude på. Så tillykke med det. Men jeg håber nu ikke, du ser så meget op til, at du også bliver bøsse. Men det snakker vi ikke om. Som sagt, du virker rigtig, rigtig sød. Du virker rigtig, rigtig flink. Du virker rigtig, rigtig sjov. Du virker bare som en flink fyr i det hele taget. Og ja, ses.